Emil har alt. Lyt. Han har en iPad notebook 3. generation, Blu-ray-spiller, Apple TV-konto på Netflix, Spotify og Viasat Play. Emma, et mærkeligt ord. Det er ikke andet end en lyd. Emma er en panda. Det tog det hele. Alt er væk. Det betyder, at der kommer en periode, hvor jeg ikke kommer til at tjene så meget. Hvor ser du vildt ud, mand? Det er guldtallerken over dem. Her er der konjakglas og whiskyglas. Ja, jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Du er nar, du er. Skulle der kun tabe røvelspring? Skrid med dig for helvede, altså.